Lørdag den 24. oktober blev der afholdt Danmarks stærkeste mand i Svendborg. Det klarede meget nemt. Den bliver gjort 2, 3. Her blev der både løftet og løbet med tunge ting. En af de helt store udfordringer var det såkaldte yoke race. Her skulle deltagerne bære 2 Volvo-motorer med en samlet vægt på 400 kilo, 30 meter. Jamen det var egentlig bare et langt sejt træk. Jeg skal bare fokusere på at have så små skridt som muligt, og så bare prøve at holde den kørende. For hver gang man skal samle den op, så er det et nyt tungt løft, så det er derfor man skal helst ikke droppe den. Du skal have pustet ud, og du skal ud og hvile dig lidt. Hvad siger far til det? Jamen jeg er som altid stolt af mine drenge, og de gør det bedst, ikke også? Og det er sådan det er, når man går op i noget og synes det er sjovt, så er det bare med at give den fuld gas. Og så skal det altid være, husk altid derude, når I har noget der er sjovt, så giv den alt, hvad I har i det. Fordi altså den tid vi har, den har jo kun den ene gang. Yeah! En af dem, der virkelig gjorde det godt i den svære disciplin, var Mikkel Leicht. Han klarede det svære yoke race på 25 sekunder. Men spørger man atleterne, så var det publikum, der gjorde aftenen helt speciel. Altså, de skyder jo lige ind i en og rører en, så man næsten står og sprutter energi, men også så rører det en så hårdt, at nogle gange så kan man mærke, at der er næsten for meget tryk på heroppe. Så øjnene de har egentlig lyst til at tude, men man bliver nødt til at presse, fordi det... Inden aftens sidste disciplin var der opvisningsshow med verdensstjernen Eddie Hall. Han viste et spektakulært løft på 400 kilo. Så var det tid til aftens sidste udfordring, og igen gjorde Mikkel Leicht det helt forrygende. Stærkmand var dog ikke altid Mikkels planer. Han altid vil være stærkmand. Nej, han spillede fodbold, da han var helt ung. Hvordan klarede han det? Det var han også god til. Det er simpelthen en fyr, der kan det hele. Ja, det må man sige. Sidst på aftenen var det tid til at finde en vinder. 3. pladsen gik til Thomas Kjær, 2. pladsen til Nikolaj Hansen, og Danmarks stærkeste mand blev Mikkel Leicht. Hvad er planen nu de næste uger? Er det træne videre eller slappe af? Jeg tror lige, jeg tager en uge fri, og så stille og roligt med at arbejde op igen. Det tror jeg, det bliver. Og er der altså et konkret nyt mål, altså en ny vægt, en ny disciplin eller et eller andet, du skal virkelig vikle ud? Jeg tror, jeg skal lige have mit greb på plads, altså grebstyrken, og så er det bare stille og roligt op med det hele. Så, ja. Mange gange tillykke med det. Tak skal du have.